du har dem, fordi jeg skal lige... Det skal jeg sat med os, du. Når jeg ikke det der. Læg dig ned. Kravl videre ned. Ja. Nå, jeg har meget lidt lyst til at sidde her sammen med mig. Så stille, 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 stille. Stille, Nico, for fanden. Nico, lad være med at bevæge dig. Nå, han er disconnected. Det gider jeg ikke, det. Nej, lige der. Ah, fuck. Ah, han er lige der. Der var tænkt på det. Det var et team, det var et team. Der er 2 meter fremme for, og der er en til højre for dig. Er han til højre? Ja, han er oven på den anden side kanten, jeg hørte ham bare. Den er skøs, det er ham der, du kan høre. Det er skøsen. Tag 8 ekstra på og riv de der 2 der, altså. Se dem. Han er til venstre. Tag, du kan se hans hoved, han har ikke nogen hjælp. Fuck. What, man? Nå, blå, ja, det havde jeg så ikke set. Løb mod højre, løb mod højre. Jeg har ikke set. Er der? Ah, okay. Ah, okay, det er... Ja. Jeg lever nogle flere længere ned. Okay, han kom ind udefra. Ah, der var ikke noget, at gøre der, mand. Oh, shit happened. Nå, team rank 4, det er godkendt, Anders. 7 kills. Det var et fint game, det der. Det gør jeg meget gerne. Det må jeg sige, at det er sgu... Det var specielt grineren med dem der i starten med ham, der bare løber rundt om huset og sådan noget. Bare løvende, og så bare ninja hopper ind bag stakit. Stakittet, så fiser han bare lige forbi. Bare løbet bag ham. Nej, det var spas, ja.